Årsagen til, at jeg valgte at være med i den her forestilling, var fordi jeg synes, det er et godt manuskript, og det er ret skarpt på de problemer og dilemmaer, vi har i vores samfund. Mellem religiøsitet kontra ikke-religiøsitet. Har det påvirket dig at spille en rolle, altså i forhold til din egen religiøsitet? Du har lagt dit liv fuldstændig op. Nej, det har det ikke. Men det har været super spændende at skulle prøve at gå den vej, fordi det er et helt andet sprog og en helt anden verden, end jeg overhovedet kender. Altså, der er i hvert fald rigtig mange ord, jeg skulle finde i en ordbog og prøve at nærmest tegne en tegning for at finde ud af, hvad betyder det, så jeg kan forstå det. Jeg synes også, det er spændende sådan helt konkret, hvad det er, hvordan en familie forholder sig til, at en person bliver mere og mere og mere og mere ekstrem. Lige nu er det så inden for religion her. Det kunne også være inden for andre ting. Men det der med, hvad er det for nogle følelser, der stille og roligt udvikler sig i den person og i de personer omkring vedkommende. Jeg håber, at når man ser stykket, man både formoder sig, håber, at man bliver rørt. Det er det, vi som teater også gør. Vi vil gerne præge, vi vil gerne fortælle en historie. Jeg skulle sådan set ligeglad med, om det er morsomt eller det ikke er. Altså, jeg synes, det er vigtigere, at stykket er godt skrevet. Det er en skarp tekst, som får folk til at stille spørgsmål ind i sig selv om, hvad vil jeg selv være gået med til? Og hvor går min grænse? Tak. Jeg synes, det er samme som Bjarne. Jeg synes også, det er samme som Bjarne. Og Finder. Vi er enige.